Der er sket lidt siden sidst. Som I kan se, så er vi ved at være færdige med adgangsvejen ud til Lynetteholmen. Vi afleverede projektet for 3 uger siden. Det har været et specielt projekt at gennemføre i den forstand, at der har været virkelig mange discipliner involveret i udførelsen af det. Man kan sige, at selve adgangsvejen kan man dele lidt op i forskellige dele, hvor en del af dem har almindelig traditionel vejkasse og afvanding og så videre, anlægsarbejde. Så er der nogle dele, hvor at der er dæmninger hen over vand, og der er selve klapbroen, som har sin egen konstruktionsdel. Vi har en fangedæmning, hvor selve vejen er placeret ude på siden af Refshaleøen og kører i sit eget tracé. Og så har vi hele modtageanlægget, hvor der er vejebro og store konstruktioner af beton og hjulvaskanlæg osv. Men også når man kommer op og ligesom op af vejkassen og får vejen op, så har vi en masse discipliner i autoværn og hegn og belysning, og der er et rutekontrolsystem, hvor man har kameraer igennem hele vejtracéet og kan styre adgang ind og ud med bomanlæg og sådan noget. Så det har været mange discipliner, der skulle håndteres, og meget styring for at gennemføre projektet. Det har været spændende.